Velkommen til 2 minutters MAK Goes to Broadway-guiden over 10 ting, man bare skal opleve, mens man er i New York. Først og fremmest lander man i Newark Airport, Bad Airport. Luk øjnene, skynd dig derfra, kom ind til byen og nyd livet. Første stop er Fifth Avenue. Det er verdens vildeste shoppinggade. Der er millioner af mennesker, der er alle de rigtige butikker. Så op og ned af Fifth Avenue med store bæreposer og brænde masser af farmands dollars af. Det er helt klart den første plan, når man kommer til New York. Så er der Rockefeller Center, som ligger på Fifth Avenue, hvor man kan komme op, få en fantastisk udsigt over byen, se over på Empire State Building. Man skal stå ved Ice Ring og se dem løbe på skøjter. Der er en fantastisk Lego Brand Store, så det er helt klart et must-do. Så er der Times Square som nummer 3. Det er crazy, det er neonlys, det er masser af mennesker. Der er verdens største Toys R Us, der er andre kæmpe butikker, og først og fremmest så er det jo bare der, det hele sker. Og Brooklyn Diner, de har byens bedste aftenburger. Så er der Bryant Park. Det er et åndehul, man skal sidde på en bænk i skyggen, se folk spille petanque, mærke stemningen, og så ligger biblioteket, hvor brylluppet i Sex and the City foregår jo lige ved siden af. Så er der Central Station, hvor alle togene kommer ind. Igen fantastisk sted at være. Oyster Bar i kælderen har en fantastisk clam chowder suppe, som man også skal prøve. Så er der den store park, Central Park. Man kan bruge en hel dag der, gå rundt, eller endnu bedre lege cykler og tage turen rundt. Metropolitan Museum skal man gå ind og se. Der er både fantastiske malerier og ting fra hele verden. Så på hjørnet af Central Park ligger FAO Schwarz, den kæmpe legetøjsbutik, og verdens vildeste Apple-butik nede i kælderen. Man skal se begge dele. Så er der Ellis Island og Statue of Liberty syd for Manhattan. Man bør tage derud, se museet omkring indvandrerne og Libertyen. Det er fantastisk, men der kan være lange køer, så god idé at komme afsted fra morgenstunden. Man kan også tage færgen over til Staten Island, der sejler lige forbi. God tur, og man kan ikke bruge penge den halve time, man sejler frem og tilbage der. Når man er nede på sydspidsen, skal man selvfølgelig også se Wall Street, hvor de store penge rykker. Der er også et fedt lille museum, der beskriver New Yorks historie, lige da USA bliver uafhængigt, som man kan gå ind og se. Det tager ikke mere end 20 minutter, og det er altid en værd. Men i det hele taget, som den sidste ting, New York er jo bare en kæmpe by med masser at se, så husk at sove længe, vær længe op, kom ind og se en musical eller to, og nyd livet. Det er jo det hele handler om, når man er i Big Apple. Så rigtig god tur.